Velkommen til daytrader.dk. I dag skal vi tale om en strategi, som vi har valgt at kalde Doji Momentum Strategien. Det er en strategi, der ikke er baseret på, som man ellers så vanligvis gør i teknisk analyse, på mønstre og modstandspunkter, kanaler osv. Det er en strategi, som alene er baseret på ideen om momentum. Altså det, at der skabes momentum i et bestemt prisniveau, og at flere og flere trader følger med, når de får bekræftet, at prisen går i en bestemt retning. For at handle den her Doji Momentum strategi, så skal vi altså lede efter momentum. Nogle synes måske, at det kan virke lidt simpelt alene at kigge efter, om en pris bevæger sig i et bestemt antal tick den ene eller den anden retning. Men der er faktisk mange tradere, som alene handler, stort set alene handler ud fra momentum, fordi at de har opgivet mange af de her komplicerede mønstre, og i stedet for simpelthen leder efter, om en pris bliver bekræftet af andre tradere i en bestemt retning. Og den her strategi, den er altså baseret alene på det. Det er en strategi, som bruges i DAX på en 30-minutters graf, som vi kan se her. Det er meget vigtigt, at det er en 30-minutters graf. Det er en strategi, som vi har testet via en robot over flere år, og den har faktisk vist sig at lave et godt overskud. Det betyder jo ikke, at den laver overskud fremadrettet, men den har i hvert fald lavet overskud bagudrettet, og vi har testet en masse forskellige prisniveauer, forskellige momentumniveauer og forskellige grafer, og vi har altså nået frem til, at det er den her type, som jeg viser nu, som giver det bedste overskud. Som sagt, det er DAX'en, prisen for DAX'en, vi ser her, den er slået om i en 30-minutters graf. Og for at finde et momentum, så skal vi jo først finde et tidspunkt i kursen, hvor traderne ikke rigtig ved, flertallet af trader ikke rigtig ved, om de skal gå i den ene eller den anden retning, altså om de skal købe eller sælge. Vi leder altså efter et sted, hvor traderne simpelthen er i tvivl. Og for at finde sådan et niveau, så leder man i den her strategi efter noget, som man kalder doji's. Og her der kigger vi jo på en candlestick-graf. Og en doji's, det er sådan en her, for eksempel sådan en her, eller sådan en her, hvor åbnings- og lukkekursen er stort set den samme. Det gør ikke så meget, at den har bevæget sig op og ned her, altså højeste og laveste og højeste punkt. Men åbnings- og lukkekursen, det skal stort set være den samme og indikere i forhold til doji-filosofien, at traderne er i tvivl om, hvor prisen den skal hen. Fordi den starter et bestemt niveau, 30 minutter senere, så er den stadigvæk i nogenlunde samme niveau. Det der er ideen med den her strategi, det er så, at vi skal blive opmærksom på en af de her doji's. Den skal ligge efter klokken 9, hvor markedet åbner. Vi skal altså ikke tage højde for doji's, der ligger midt om natten, fordi at der er ikke særlig mange trader i markedet, og derfor så er der meget stor sandsynlighed for, at prisen ikke trækkes i en bestemt retning. Men vi kan starte med at se på den her doji, eller den her doji for den sags skyld. Det er jo, kan I se her, ligger 12.30, altså på et tidspunkt, hvor der ellers er en masse trader i markedet. Og den har en åbningskurs på 9.660 og en lukkekurs på 9.661. Og det vi har fundet ud af, det er, at der kun må højst være 2 point mellem åbnings- og lukkekursen. Og det her, der er kun 1,2 point, så det er altså en doji, som er fin at handle til den her strategi. Nu er det så, at man skal finde ud af, hvornår der indtræder et momentum i den efterfølgende pris. Der er mange tradere, som sådan har overbevist sig selv om, at for eksempel hvis prisen har rykket sig 20 point i en bestemt retning, så er der opstået et momentum. Og det kan også være fint nok. Problemet er bare, at der er enormt stor forskel på, om kursen ligger op i 12.000 for eksempel, om den så bevæger sig 20 point i en bestemt retning. Eller om kursen ligger ned i 6.000, og den så bevæger sig 20 point i en bestemt retning. Der er en stor procentvis forskel på, hvad de 20 point vil sige. Så for at teste den her, så har vi beskæftiget os med en procentmæssig prisbevægelse. Og der har vi fundet ud af, at hvis prisen bevæger sig 0,23% i en bestemt retning i DAX, så er der opstået et momentum. Og derfor så skal man tage den her, for at finde sin indgang i markedet, så skal man tage den her pris, hvor dojien den ligger. I det her tilfælde ligger den altså i 96,61%. Så der er slået 9.661,2,
Totallet, den sidste decimal, kan man godt droppe, hvis man vil. Det er ikke så vigtigt, at det bliver helt så præcis. Men altså 9661, så tager man sin lommeregner. En meget stor lommeregner, så den gør vi lige lidt mindre. Bum, så I kan se grafen her samtidig. Vi ser så på vores doji her, og så tager vi de to tal, som vi er nået frem til med vores test. Nemlig den procent, der angiver, hvornår der sker et momentum i DAX'en. Og så den perfekte procent for target og stop. Det første, vi ser på, det er momentum, og det var det her 0,23%. Så vi tager altså 9.661, så ganger vi den med 0,23%, eller 0,0023. Og så finder vi frem til, at momentum i det her prisniveau, hvor DAX ligger, er på 22 point i enten den ene eller den anden retning. Og 22 point i forhold til 9.661, 9.661 minus 22 point, så kommer vi ned i 9.639. Så prisen skal altså ned i 9.639, før at der opstår et momentum, og hvor vi regner med, at prisen fortsætter videre ned, og hvor vi derfor gerne vil ind. Nu sætter vi lige lommeregneren her over den anden side, så vi kan finde 9.639. 9.639. 9.639, det er det der. Så her, der opstår momentum ifølge den her robottest, vi har lavet. Det vil sige, der vil vi gerne ind i prisen. Og det sker jo faktisk 30 minutter efter, eller inden for de næste 30 minutter. Vi kan se her, den her efterfølgende bar, den er ned i momentumområdet. Så her, bang, så går man kort. Så vores entry ligger i 9.639, og så skal vi få finde ud af, hvor vores target ligger, og det ligger 0,8% fra den pris. Så vi tager altså 9.639 gange med 0,008, så får vi 77 point. Så target ligger altså 77 point fra den her. Det samme gør stop, eftersom vi er gået kort, så er vores target altså 9.639 minus 77, 9.639 minus 77 point, og så kommer vi ned i 9.562. 9.562, der ligger vores target, og det kan vi jo lige tegne ind, 9.562. Det ligger cirka der. Og vores stop, det ligger altså præcis i den modsatte retning, nemlig i 9.639 plus 77 point, og det vil sige 9.716, så det ligger heroppe et sted. Men eftersom prisen her, den falder med det samme efter dojien, går ned og starter vores entry ved momentum, og fortsætter videre ned, helt hernede i 9.562, så er det altså det her, vi venter på at blive bekræftet. Og det sker jo lynhurtigt, kan man se her. Den falder her de næste 30 minutter ned til 9.562. Og den fortsætter længere ned, men det kan vi jo ikke vide. Vores robottest har vist, at et target på 77 point i det her tilfælde, altså 0,8% af prisen, det er det bedste target. Vi kan jo se, at når den så når herned og tænker lidt over, hvad den skal og vender, så opstår der en doji igen i prisen 9.439. Man behøver ikke at regne hele muligheden ud igen, fordi vi ved jo, at det her prisniveau, der er det 22 point, der er momentum, og 77 point, der er target og stop. Og desværre er det sådan, at den efterfølgende bar her, der laver den faktisk 22 point momentum nedad. I kan se her, den har den laveste punkt i 9.409, og den lukker her den efterfølgende bar i 9.439, så der er altså 22 point. Den laver faktisk momentum nedad, så der vil man faktisk tabe handlen. Til gengæld så vil man vinde handlen, vinde tilbage igen, tabet tilbage igen heroppe i næste momentum, hvor den lukker i 9.541. Der har vi så også momentum på 22 point opad, det sker her et sted
på de efterfølgende 30 minutter, og så fortsætter den så op igen her. Så vi har altså på den her dag, der har vi to vinder og en taber. Og det er jo sådan set, det er sådan set meget fint, hvis man bare fortsætter med det. Det var Doji Momentum strategien kort fortalt. De to vigtige tal er altså, at momentum sker i 0,23% af det prisniveau, som DAX'en ligger i. I det her tilfælde svarer det til 22 point. Target ligger i 0,8%, og stop ligger i 0,8%, og det er i det her tilfælde 77 point op eller ned. Der er det ved den her strategi, at target og stop er lige store, så man skal være lidt forsigtig med den. Men til gengæld kan man måske nogle gange se, at den går i en forkert retning, og så stoppe den lidt før tid. Men det er altså en strategi, som vi har testet over flere år, og den har lavet et rigtig godt overskud. Så det er en strategi, som vi selv har brugt med succes. Det var det. I er meget velkommen til at skrive kommentarer til artiklen, eller sende mails, hvis I har kommentarer, og det er på daytrader.dk, hvor I kan finde oplysningerne om det.